Hej, vi vil lige lave en lille præsentationsgennemgang af vores GoPil G2. En lille kompakt køretøj med mange formål. 1,10 m i bredden, der kommer ind på de fleste stier. 600 kg på ladet. LED-forlys. Mulighed for en kofanger for bedre beskyttelse. Kabinen er en topersoners med to sæder. Instrumentbræt, hvor vi kan styre høj- og lavgear. For bedre sikkerhed på trængte områder. Varme i forruden. Blitzblink. Varme og køl. Som noget specielt har vi indbygget radio, indbygget højttaler, mikrofon for Bluetooth,